Bjergbaner er fantastiske, både i virkeligheden og i model. To kabeltrukne vogne, den ene kører op og den anden kører ned, og så mødes de på midten. I værkstedet i Kælderkøbing er Preben og Lars fra Nordbanen i gang med at reparere en Brava bjergbane. Gearet er gået i stykker. Det fikser de to dygtige mekanikere. Så er det ved at være tid til de første testkørsler. Det kører ikke helt stabilt endnu. Der er problemer med kablerne, kan vi se. På værkstedet finder vi et gammelt kabel fra en anden bjergbane. Vi skifter det, og vi kan se, at nu kører den faktisk. Kablet er ikke nyt, men er genbrugskabel, så vi skal bestille et helt nyt kabel, så kører den endnu bedre. Men den kører der nu. Bjergbanen er en gammel Brava-model, så alting foregår analogt, også her ved skiftet. Vi kan også høre motoren, den larmer en del. Det er ikke nødvendigt med lyddekoder her. Men vi kan se nu, at kører den stabilt og fint. Når den får et nyt kabel, så er den helt perfekt. Der er altid gang i værkstedet i Kælderkøbing. I baggrunden kan vi se en DSB, Litra MQ, DCO, der skal have lavet lys. Det bliver et spændende projekt, jeg glæder mig til at få lavet. Hej hej og tak for den her gang.